Okay, hey. Lige hurtigt Q&A her, inden jeg tager ind til Roskilde by og finder et eller andet film der. Jeg tager måske mit board med, men det ved jeg ikke helt. Hurtigt Q&A fra Victor Weissschädel, som skriver: hvis du skulle være dyr, hvilket dyr vil du så gerne være? Hvis jeg skulle være dyr, hvilket dyr jeg gerne vil være? Jeg tror godt, jeg vil være en fugl. Jeg tror, det kunne være rimelig fedt. Jeg tager ind til Roskilde by nu, og så ser vi, om jeg finder et eller andet at lave. Okay, lige nu så tager jeg ind til Roskilde by, så jeg skal bare lige have en sko på. Okay, lige nu har jeg næsten ikke nogen idé om, hvilken vej jeg skal. Okay, jeg har lige fundet den her bænk her. Der kommer nogle flere spørgsmål til en hurtig Q&A. 2 spørgsmål, 2 svar. Mathias Christensen spørger, hvor meget jeg vil gøre for 5.000 kroner. Det er et svært spørgsmål, for der er meget jeg vil gøre for 5.000 kroner. Det kommer an på hvilken form for ting jeg skulle gøre. Og ja, og der er en anden, der spørger, hvor gammel jeg er. Jeg er 14 år gammel. Ja, jeg har fået nogle flere spørgsmål. Hassan spørger, hvad er dit yndlingstøjmærke? Min yndlingstøjmærker er for sko, kan jeg rigtig godt lide Adidas. Jeg har lige købt et par Nike, som jeg skater i. Men det var for lige at prøve noget andet. Og så tror jeg, jeg går tilbage til Adidas igen, fordi jeg kan sådan set bedre lide Adidas. Jeg synes Dickies laver rigtig gode bukser. Jeg kan også rigtig godt lide Supreme. Tobias Hassan, godt op i din tøjstil. Jeg tænker ikke rigtig så meget over det, jeg har på. Ja, men jeg er nødt til at prøve at finde noget for mad. Jeg har noget at spise. Jeg har købt en salat her. Der gav jeg officielt op på at spise det der med de der 2 skeer, så jeg vil prøve at finde kaffe. Okay, det var i dagens vlog. Vi ses næste gang. Subscribe, like og smid en kommentar, hvis du har nogen tilføjelser. Så ja, ses.